Jeg hedder Lisa. Jeg er 37 år gammel. Jeg er autist og diagnosticeret med Aspergers syndrom, og jeg vil gerne tale lidt om, hvordan det sociale kan være en udfordring. Lisa, hvad mener du med det her med, at det sociale kan være en udfordring? Ja, det er det også lidt på forskellige måder. Der er, når jeg kender folk, og så er der, når jeg ikke kender folk. Jeg vil sige, især er det en udfordring, når jeg ikke kender folk. Fordi som førstehåndsindtryk kan jeg godt virke kold og mærkelig. Og det er især fordi, jeg kan... Ja, altså... Med hensyn til øjenkontakt, så er det noget, jeg helst skal have opbygget med en person. Ved at lære dem at kende. Det er noget, der sådan gradvist kommer, og så er det egentlig ikke som sådan noget problem. Det er meget intimt for mig, så det skal være... Det er ikke kun bekendte, det er venner og familiemedlemmer. Så når jeg lige møder nogen, så kan jeg ikke bare kigge lige ind i deres øjne i sekunder, mens de fortæller, hvad de hedder, hvilket jeg jo overhovedet ikke ville kunne huske, hvis jeg skulle kigge ind i øjnene på dem på samme tid. Og jeg kan heller ikke lide, at de rører ved mig. Så de skal ikke komme med deres hånd, eller give en krammer, eller noget. Det synes jeg er rigtig ubehageligt. Altså fysisk intimitet er også noget, der på en eller anden måde skal optjenes. Og det er ikke, fordi jeg er kold, eller ikke kan lide andre folk, eller synes, de er ulækre. Overhovedet ikke. Det er bare det sansemæssige i det. At blive visuelt overvældet er stiger på deres øjne, og så også blive fysisk af, hvordan mærker de, hvordan mærker deres hænder, hvordan mærker, hvis de krammer af, hvordan mærker deres knogler og buler og puls og behåring og hvad de ellers lige kan have imod min krop. Det er simpelthen det er overvældende på en måde, der gør, at jeg ikke kan koncentrere mig om den situation, jeg er i. Og der synes jeg egentlig også, at coronatiden hjalp mig en stor del. Der var 2 år, hvor man slap for at give hånd til folk, man lige mødte. Så det gør det også lidt lettere nu, at folk de er lidt akklimatiseret med hensyn til det, og nu er det ikke helt så mærkeligt for dem længere, hvis man siger, nej, jeg tror, jeg lader være. Men hvis folk gerne vil misforstå og gerne vil blive fornærmet, så finder de jo en måde at blive det på. Jeg har et konkret eksempel fra en af mine allerbedste veninders bryllup i 2019, hvor vi var en masse bryllupsgæster. Jeg kendte jo ikke halvdelen af de her mennesker. Og alle gik rundt og gav hånd og fortalte, hvad de hed, hvad deres relation var til brudeparret. Og så kom gommens forældre hen til mig med hånden ud. Det her, jeg var så uheldig, det var 3 måneder før corona gik løs. Kommer de med hånden ud, og jeg siger, hej, jeg hedder Lisa, jeg er Anjas veninde, vi har kendt hinanden siden børnehaven. Hvor jeg så siger hej og præsenterer mig og smiler til dem. Men den gik alligevel ikke helt, fordi jeg bliver stadig kendt af de her forældre, som værende hende, der ikke ville hilse. For jeg var den eneste til det her bryllup, der ikke tog imod den udstrakte hånd. Og det er jo i vores kultur en fornærmelse ikke at tage imod en udstrakt hånd. Altså på mange plan. At jeg så gør sådan her og smiler og sørger for at vise mig så varm som muligt, uden at røre ved dem. Det er i nogle tilfælde ikke altid nok. Det er jo ikke kun dem her, det er jo alle mulige folk. Det er jo bare lidt et eksempel, jeg kan huske. Men der endte jeg vist med at lave et rimelig varigt negativt indtryk. Ikke at det gør mig så meget, men det gør det så i andre situationer, hvor man skal møde folk, man skal se igen. Det kan være kollegaer eller nye venner, svigerfamilie. Det kan være så mange, hvor jeg egentlig er ret opmærksom på, at jeg ud fra neurotypiske standarder gør et dårligt førstehåndsindtryk, uanset hvor meget jeg forsøger. Ved at optræde på en måde, som de fleste synes er uhøflig, ved ikke at se folk i øjnene, og ved at måske heller ikke være så udadvendt, og måske ikke smile så meget, selvom jeg prøver. Alle de her ting, der er forventet. Så jeg kan godt virke kold og uinteresseret, selvom jeg er det modsatte. Men når jeg er interesseret, så har jeg det mere med bare at, i stedet for at spørge ind, at bare at lade folk fortælle, hvad de gerne vil. Fordi jeg synes, det er lidt svært at spørge ind til det noget konkret, så måske bare observere folk, der kender hinanden bedre, end de kender mig, og så lade dem snakke om, hvad der betyder noget for dem, så kan jeg lære dem lidt at kende, og så kan jeg måske gribe fat i noget, som vi kan snakke om, i stedet for bare at indlede med hvad laver du så, eller sikke vejret har været på det seneste. Altså det får mig ikke så meget ud af, så det kan jeg godt lide at bare lytte til, eller observere, andre gør i baggrunden, og når de så er nået frem til, hvad der betyder noget for den her person, så kan jeg komme ind med, det havde jeg også, og jeg oplevede noget lignende på arbejdet sidste uge, eller min kat har også gjort det, og så komme ind på den måde.
Og så kan det også bare være svært, når man er sammen med folk, at det jo tit skal foregå et sted, hvor der er mere end en eller to. Jeg synes, det fungerer allerbedst at sidde og snakke med en eller to. Et stille sted, hjemme hos en, på en parkbænk, noget i den dur. Og der passede corona mig jo egentlig også rigtig godt, at man kunne ikke tage ud på restaurant eller holde en kæmpe fest med 50 mennesker, hvor alle skulle snakke med hinanden, der var bare god musik og den slags, hvor det sansemæssigt jo så spænder lidt ben for, at jeg kan fungere socialt. Fordi når jeg ikke kan høre, hvad folk snakker med mig om, uden at blive overvældet af musikken, eller bare tage ørepropper i, så virker man også lidt fjern, når man har taget en konkret barriere i eller på, som folk så kan se. Det kan for nogen virke som en, lad være med at komme i nærheden af mig, eller jeg er ikke interesseret i at snakke. Men i virkeligheden, når jeg for eksempel tager noise cancelling på, så det de gør, det er, at de fjerner det store larm fra alle de andre i restauranten, der snakker, og baggrundsmusikken, og tallerkenerne, der klirrer. Og så fokuserer det på, at jeg egentlig bedst kan høre det, der foregår inden for en halv til en hel meter. Så nu kan jeg pludselig godt høre de folk, der sidder ved siden af mig, selvom det ser ud, som om jeg har lukket dem ude. Så skal man også til at forklare, at det her det er faktisk, så jeg kan høre bedre. Det ligner, at det er høreværn, men det fungerer som et høreapparat, fordi det er det, jeg gør, at jeg kan høre, hvad du siger, og ikke hvad tjeneren siger om menukortet nede i den anden ende af restauranten. Fordi det vil jeg ikke høre. Jeg vil gerne have en samtale med dig. Så hele tiden er der ting, både altså sansemæssige, men også sådan, ja, rent kulturelle, der spænder ben for det sociale. Jeg vil sige, det sansemæssige er det største for mig, men der er altså også det her med, at ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, og hvilke ord jeg skal bruge, men den neuromajoritetens kultur er anderledes end neurominoriteternes kultur. Og det er lidt ligesom at være, ja, når man er ude med folk, for eksempel til det bryllup der var andre end mig, der var i neurominoriteten. Både fordi jeg kendte folk, men det er der også statistisk, når man er ude med 80 andre mennesker. Men man er stadig nødt til at passe ind i majoriteten, fordi det er omstændighederne, og det er det, der forventes. Så det er lidt ligesom at være i et andet land, at man lige skal huske, når ja, det ord betyder det hernede, og her giver de kindkys i stedet for at give hånden, og alle sådan nogle småtterier, man lige skal lægge mærke til, som man egentlig ikke tænker på i hverdagen, hvis man er så heldig at være i sin egen kultur, for eksempel at være i en autistisk familie, eller have en arbejdsplads, der rummer ens ekscentriciteter. Hvad har du gjort for at arbejde med de sådan, negative konsekvenser, det kan have, eller for ligesom at kompensere for de negative konsekvenser, det kan have? Altså, det største, jeg har gjort for at arbejde med det, er måske egentlig bare at acceptere, at det er, som det er. Og at jeg er, som jeg er. Og hvis folk vælger at få et negativt førstehåndsindtryk ud af mig, så er det deres valg. Det kan godt være, at det ikke er et, de træffer aktivt, fordi de er slemme mennesker, men at det er de kulturelle forventninger og forestillinger, der nærmest træffer valget for dem. Men hvis det er nogle mennesker, jeg skal have noget med at gøre efter, så lærer de mig at kende og finde ud af, at jeg i virkeligheden er et helt vidunderligt og varmt menneske, i modsætning til den her kolde, måske lidt standoffish person, de synes, de mødte første gang. Og så får vi jo etableret et godt forhold, venskab, kollegaskab, bekendtskab, hvad det lige kan være. Og hvis det er nogle mennesker, jeg måske ikke skal møde så meget fremover, så gør det mig ikke noget, at de går ud i verden og synes, jeg er træls. Kunne du tænke dig at give et godt råd til andre, som er i en situation, der ligner din, og måske også kan være, eller kan tænke på, hvordan de virker over for andre, hvis det er sådan, så de ikke altid følger de konventioner, der ligesom er? Et godt råd til det her emne er nok ret svært. Hvis du kan gå over og deltage i deres kultur, uden at det skader dig selv, så gør det. Altså så giv den hånd, eller giv den der korrekte mængde øjenkontakt lige første gang, og så kan du måske, ja, så du ikke virker så påfaldende, og så kan du måske skrue lidt ned for den, hvis I skal arbejde mere sammen, og så sådan gradvist blive mere og mere dig selv. Jeg er egentlig imod det her med, at man maskerer, som det hedder, og prøver at skjule, man er autist, men det er det her med førstehåndsindtryk, at det jo så også kunne spænde ben for enten det sociale, eller ens arbejdsmiljø, eller hvad det nu lige kan være, hvor man møder folk. Så nogle gange er man nødt til lidt at, ja, altså sådan rent høflighedsmæssigt gå ind og imødekomme folk på deres kultur, for at vise det. Og så kan man altid gradvist
trække tilbage og blive mere og mere sig selv. Det er ikke noget, jeg gør så meget i. Jeg smiler måske lidt mere, når jeg møder folk, end jeg ellers ville gøre. Men det er netop for at signalere, at jeg er god, jeg er rar. Jeg er et ordentligt menneske, og jeg er interesseret i at møde dig. Det her det er en behagelig situation for mig, selvom det ikke er noget, der falder mig intuitivt.